Ja, vi har virkelig glæde af at lave sådan et arrangement som det her. Det er mange mennesker, der bliver trukket til Blokhus for at se det, og det er et spændende arrangement. De piloter, der lander her i dag, hvor kommer de fra alle sammen? De kommer fra forskellige steder. Det er danske, de fleste af dem. Og de er udsøgte til at kunne komme på Blokhus Strand. De skal have en vis erfaring i at flyve. Vi vil gerne have det sådan, at sikkerhed det er det, vi opprioriterer over alting. Der må ikke være mindste tvivl om, at det kan være usikkerhed, eller der kan være risiko ved noget. Og i dag der er det så også blevet så stort et arrangement, så vi skal stå inden for, at der er nogle sikkerhedsregler, der er markeret. Banen skal være tegnet op, eller trukket op og gjort tydeligt. Der skal være sikkerhedsforanstaltninger på enhver måde. Og det er jo sådan set prikken over i forhold til det lille frø, vi såede dengang ved at lade de første fly lande nede på stranden. Sådan næsten i al ubemærkethed. Der var måske 200-300 mennesker, der fulgte med i det. Og i dag, der tror vi på, at der er langt over 10.000 mennesker, der ser, hvad der sker heroppe. Så det er spændende. Nu kan vi jo sådan også så småt sige, at vejrguderne er med jer her i dag, som du også lidt ind på det med sikkerheden. Ja, det er jo noget, I har topprioritet. Det er det. Og det er jo sådan, at et Blokhusfly-in, det bliver altid annonceret med det forbehold, at hvis vejret er forkert, så kan vi ikke gennemføre det. Og der har været år, hvor vi måtte sige, vejret er forkert, vindretningen er forkert, vindretningen er ikke alene det, der styrer. Er vinden for hård, så er vi også nødt til at aflyse det. Og det har vi måttet gøre, jeg tror, vi har gjort det 2 gange, eller 2 eller 3 gange. Og det er vilkårene. Vi sætter sikkerheden over alt, og så fornøjelsen, den var så kommet i forlængelse af, hvis landingsbanen den er sikker nok, og vindretningen er forsvarlig osv. Hvad er det for nogle fly, der lander her på stranden? Flyene er stort set privatejede, og det er flyveentusiaster. Det er private, og det er flyveklubber, som har i fællesskab anskaffet et fly. Og så kommer de her, og det er en del af deres flyveglæde, det er at komme og få lov at lande her på stranden. Det er et meget attraktivt sted at få lov til at lande. Det er attraktivt iblandt piloter at få lov at blive udtaget til at måtte lande her på Blokhus Strand. Vi har en begrænsning, der siger maks 20 fly på, og der er folk, der har været skrevet op til det mere end 1 år for at få lov. Hvorfor den begrænsning? Det er arrangementets størrelse. Det er jo de fysiske forhold. Stranden er ikke bredere, end den nu engang er. Og bliver arrangementet alt for langstrakt, så taber vi ligesom helheden i det. Så vi skal ligesom forsøge at holde det til en helhed og gøre det til et veltrimmet arrangement, som folk har glæde af at komme og deltage i. Der er også glæde i at komme rundt. Når flyene er landet, så parkerer vi dem jo sådan i en samlet gruppe. Og så bliver der adgang for publikum til at komme ind og tale med de enkelte piloter. Høre om, hvordan uddanner man sig som pilot. Hvad koster det at låne eller leje eller være med i en flyveklub? I det hele taget sådan at få lidt nærmere information om det. Hvad kræves det for at få lov til at kunne flyve et fly, og hvor mange timer varer uddannelsen osv. Så der er så mange ting at høre om. Ja, det er jo bare ikke lige sådan noget, man bare lige gør. Nej, man gør det ikke sådan lige bare. Man skal have virkelig interesse for det, for at lægge den tid og energi og økonomi i det også jo. I år er vi tilbage med uformindsket kraft og styrke. Flere nye piloter, som vi jo præsenterer løbende her fra kommentatortårnet. Om jeg så må sige, det står dog ikke særligt højt. Står på selve stranden for ikke at spærre udsigten for de mange tusind gæster, som forhåbentlig skal se de 18 ekvipager, som kommer og lander her på Blokhus Strand. Med ved min side, der har jeg som medkommentator Sune, som har en stor erfaring inden for fly. Jeg kan høre ham. Du kan høre ham? Skal vi ikke sige det sådan? Jo, han er ude over vandet. Han er simpelthen ude over vandet. Og det Michael har fortalt mig, det er, at han bygger lige lidt hastighed op her, og så vil han lave et par aerobatic manøvrer. Den flyver, han flyver i, den kan flyve aerobatic, og det er altså ikke alle flyver, der kan det. Så vi får se, hvad han prøver at vise os i dag. Mens vi venter på det, så kan vi jo lige sige, at fly, som Michael flyver i, det er faktisk et selvbygget fly, og en af hovedpersonerne her fra Blokhus Fly-In, som i dag har trukket sig lidt tilbage, men det er Kren Hjortlund, som fra 2000 og frem mod 2013 byggede sit eget fly, altså den her Van RV8.
Det er da noget af en opgave selv at bygge sådan et fly. Jeg vidste, at der var nogen, der byggede modelskibe. Jeg har faktisk engang hjulpet en god ven med at hjælpe et skib i en flaske. Jeg tømte flasken, og så byggede han skibet. Men hvorom alting er, så er det altså et selvbygget fly af Kren Hjortlund, som nu er overtaget af Michael Lygum Olesen på 49 år, og som kommer fra Aalborg med sit fly her. Ja, og hvis man spørger Michael, hvorfor han er blevet pilot, så siger han, det er fordi det er sjovt. Og han vil faktisk gå så langt at så sige, at det er en sygdom, der burde være støttet af det offentlige. Ja, ved du hvad? Jeg tror ikke, det bliver nemt at komme på finansloven med det formål, med alle de gode ønsker, der er til at få del i de offentlige midler. Vi kan høre ham, vi kan ikke se ham, jeg kan ikke i hvert fald herindefra, men du kan, Sune. Ja, jeg kan lige ane det, og jeg kan jo lige stille mig herud. Hvad kan du se? Ja, jeg kan se, at han har lige lavet et roll, og så tror jeg faktisk, det ser ud som om, han lægger an til at komme ind til landing. Ja, Michael han er på vej ind. Han begynder at gå under de 2.000 fod, som han skal være over for at kunne lave aerobatics manøvrer. Så nu kommer han skråt ind på stranden, som vil være den rute, alle flyver i dag kommer til at tage. Og så vil han dreje ned langs stranden og lande længere nede. Sådan. Og op mod nord for at lægge an til landing, eller er det slutningen af 8-tallet, han laver der? Nej, jeg tror, Michael han kan godt lide at flyve, så han giver lige en omgang. Der er lige en ekstra omgang til alle gæsterne her på Blokhus Fly-In. I dag i anledning af, at Michael er i strålende flyvehumør. En dag, hvor det også er strålende flyvevejr, og der er lys i lamperne, kan vi se deroppe. Og så ligger han an til landing nu, eller skal han lidt højere op? Nej, han ligger an til landing. Det passer fint. Kan I vinke til ham derude på klitterne, så bliver han sikkert glad. Jeg tror, Michael tager lige en æresrunde, fordi som sagt, så skal han tilbage mod nord, som er retningen på den højre side, hvis man står og kigger ud mod havet. Det er stik nord, og syd, det er på den venstre side, eller på den venstre hånd, hvis man stadig står og kigger ud mod havet. Vi fortalte, at Michaels fly er bygget af Kren Hjortlund. Som sagt, så startede han med byggeriet af den her fly, det her kunstfly i 2000, og fløj for første gang i 2013, inden den endeligt først i 2018 blev godkendt af myndighederne. Så er landingslyset tændt, og Michael Lygum kommer stilfærdigt ind mod stranden. Og ligger han an til landing, tror du? Ja, det ligger han an til landing, og i dag der hedder banen jo 21. 21? Er det en oplysning, som har relevans for vores publikum? Alle flybaner har jo kompas som nummer, så 21, det vil sige, at den ligger i 210 grader. Og så venter vi på at få sat hjulene ned, og det fik vi lige her. Planen er, at vi præsenterer de enkelte fly og de enkelte piloter, når de er klar til at lande her enkeltvis fra omkring kl. 12.30. Og så er programmet ellers, at når alle fly er landet efter en
god times tid, så skal vi lige have foretaget nogle presseaktiviteter inden på det, som vi i dag kalder Blokhus Lufthavn. Så fra kl. 14.00, så er planen, at vi lader barrieren falde, således at folk kan komme ind og se på alle de landede fly, og i øvrigt også hilse på de respektive piloter, få lavet selfies og hvad har jeg. I øvrigt er der i den forbindelse en publikumskonkurrence, som jeg lige vender tilbage til, når vi tager afspærringerne, så der er altså også præmier på spil for publikum, når vi når så langt. Og så er det ellers planen, at vi genoptager forhindringerne, eller barrieren, når klokken bliver 16, så skal vi have alle folk til at forlade airside, som det jo hedder i det sprog, af lufthavnen og ud bag ved afspærringerne igen, fordi fra kl. 16.30 så er vi klar til at se det spektakulære syn, når de mange piloter og de 18 fly skal op i luften igen og tilbage til deres respektive udgangspunkter. Vi har fly, der kommer fra hele Danmark i dag. Desuden har vi et fly, der er kommet helt hertil fra Sverige, og vi har sandelig også et fly, der kommer hertil. Det er faktisk det 3. fly, der skulle lande fra Tyskland, så det er nærmest en internationalt arrangement, vi i dag har her på Blokhus Fly-In. Og i øvrigt er det spændende for en mand, som har kommenteret Blokhus Fly-In helt fra starten af, at se, at der er rigtig mange nye piloter, og der er også rigtig mange nye fly i dag, og der er meget forskellige fly, helikopteragtige fly, svævefly med motor, og i øvrigt alt det klassiske, som vi har set de forskellige udformninger de tidligere år her til Blokhus Fly-In. Så der er altså nok at glæde sig til, og vi håber at være klar her om ikke ret mange minutter til at byde velkommen uofficielt. For den officielle velkomst, den lyder fra lufthavnsdirektør for Aalborg Lufthavn, Niels Hemmingsen, og det gør den kl. 13.30, sådan cirkus. Så keep up the good work, og nyd det gode vejr, og gør jer klar til at modtage hele 18 flotte ekvipager her på Blokhus Strand. Evald, han er jo også, han er nok den pilot i dag, der har flest timer. Han har logget over 20.000 timer.
som pilot. Undskyld, hvad sagde du? 20.000 timer. Og, Det lyder meget. Og han har i år været 60 år som aktiv pilot. Og han er 78. Og han er 78, ja. Så han er startet som 18-årig simpelthen. Han er startet som 18-årig, ja, det er rigtigt. Wow. Han har fløjet mange år i forsvaret og fløjet mange år ved SAS. Og der er faktisk nok 120 mennesker, der kan takke Evald for deres liv. For han var i 84, fik han æren for at redde et SAS-fly 12 meter fra at styrte i Tirstrup. Hold da op. Så det kan man godt klappe af, når han kommer ned. Puha, nu får jeg helt gåsehud. Wow. Evald Bank, 78 år, redningsmand for et SAS-fly med mange gode liv på samvittigheden fra at få ulykke. Og her er han altså på vej til at flyve ind til landing på Blokhus sandfyldte landingsbane, men heldigvis så fast i det, at vi kan lave nogle spektakulære landinger. Evald har jo taget hele familien med i flyet, hvor der altså er plads til 4 personer. Foruden sin hustru, så har han også sin bror med ombord på Skylane Cessna-flyet her. Evald fortalte mig, at han har ville flyve siden han var 6 år. Der løb han rundt ud på en mark i Vestjylland og sagde, at jeg skal være flyver. Men det kunne altså først lykkes, da han blev 18 år, for før han skulle vel lige have alderen til det. Så har han sat sit fly ned, men det havde vi sådan set også forventet, kan man sige, med 20.000 flytimer på bæltet, eller under bæltet, som man siger. Så langt, så godt. Husk lige, når I kommer ind og siger goddag til Evald Bank og hans familie i Skylane Cessna-flyet, som har nummeret OYPIF, og sige tak for den fantastiske præstation, han ydede for SAS-flyet i Tirstrup tilbage i 70'erne. Og den næste KZ3'er, den har lige forlænget landingsrunden en lille smule for at give plads til taxi, men han ligger herude og på vej ind. Og jeg kunne så lige fortælle igen, ligesom jeg gjorde tidligere i dag, at KZ, det har ikke relationerne til 40'erne, men det er simpelthen navnet på den danske flyfabrik, som hedder Kramme og Zeuthen, og som altså er forkortelsen på, eller kaldebogstaverne på det her fly, som i øvrigt hedder 3XIU2. Og det er Jan Johansen, som er 49 år, og som flyver fra Aalborg, der kommer med det. Her var det, som sagt, Evald Bank, der taxierede op med OYPF til airside på Blokhus Lufthavn. Og jeg kan se, at de var 4 i flyveren, og det betyder så, at det var hans niece, der også var med. Hustru, lillebror og niece. Okay. Du ser godt, min ven. Det er en stor ære for Aalborg Lufthavn at få lov til at holde den her åbningstale til det her fantastiske flyshow. Fly ind i disse flotte rammer, og nogen vil da sige, at vi finder nok ikke bedre vejr, som de fleste nu oplever i dag. Måske årets bedste dag at flyve i. Endda sågar, at vi har de bedste vindforhold også at arbejde med i dag. Flyvning har jo været omgivet af stor fascination. Vi havde Lindenberg over Atlanten. Vi har sågar vores egen Jakob Elhammer i sin tid, der fløj i Europa tilbage i 1906. Og flyvning har jo udviklet sig siden dengang. Vi har fået nye flytyper. Vi har fået bedre motorer. Og jeg tror, de fleste er opmærksom på i dag, der taler vi jo grønt brændstof. Vi taler alt muligt andet i forhold til miljøet. Men det gør ikke flyvning desto mere interessant, og med den udvikling, vi ser foran os. Flere af de fly, som I vil opleve her i dag, og som allerede holder her, har jo til daglig deres base i Aalborg Lufthavn. Og dem har vi ikke bare her, men også til daglig glæde af, når de er ude og træne og få luftet flyene. Det at arbejde med flyvning og have sin dagligdag i Aalborg Lufthavn er jo i sig selv et privilegie. Uanset om det er små fly, store fly, hvad vi nu er med at gøre.
Det vigtigste er sådan set, at vi har jo fornøjelse af alle de glade gæster, passagerer osv., som skal ud i den store verden, og dem, som også kommer tilbage igen. Det, som luftfart kan, er jo, at vi i dag opererer med høje hastigheder. Det er sikkert, det er utrolig komfortabelt at rejse, og det vil sige, at den globale verden er jo blevet mindre og mindre, afstanden er blevet kortere og kortere. Uanset om turen måtte gå til København, som jo er en relativt kort tur, eller om den måtte gå til Europa, og senest med åbning også over Atlanten til New York. Vi er glade for at sende rigtig, forventningsfulde mennesker afsted, men vi er også lige så glade for at tage imod alle de gæster, som kommer via Aalborg Lufthavn, uanset om det måtte være folk, der er bosiddende her, eller gæster, som skal besøge det nordjyske. Det at se fly starte og lande er jo, ligesom I kan se i dag med de fremmødte, lige så fascinerende, og for mig har det været lige så fascinerende igennem hele mit karriereforløb, uanset om det vi kigger tilbage historisk, min tid i forsvaret, i SAS eller alt muligt andet. Lige fra små fly til store fly. Der er ikke en dag, der er ens. Der er ikke vindforhold, der er ens. Der er heller ikke motorer, der yder lige præcis det samme på hver enkelt flyvning. Det I kommer til at opleve er jo ret unikt her med de her start- og landinger. Nu har vi set landingerne, og sidenhen kommer vi til at se starterne. Hvis vi kigger på Aalborg Lufthavn, bare til sammenligning, så har vi jo en landingsbane på cirka de der 2,7 kilometer. Også med landingsudstyr og alt muligt andet. Til forskel for det her, som jo måske kan siges at være lidt anderledes, men jeg synes, med det man ser dernede af, ganske flotte forhold, og sandet ligger også rigtig flot. Så jeg er sikker på, at der venter også en stor oplevelse, når vi når dertil, at flyene skal til at lette igen. Det lykkes arbejdsgruppen, koordinationsgruppen, kommunen og alle mulige andre at støtte op omkring det her fly-in og etablere det her arrangement, er ikke mindre end fantastisk imponerende, må jeg sige. Jeg ved, der er rigtig, rigtig stor interesse for at deltage. Jeg ved, at man har sat en begrænsning på de her 20 fly, og det er nok også godt, at vi også får tid til at se flyene og så videre. Ellers kunne vi have landinger hele tiden, og sidenhen en lang række starter. På vegne af Aalborg Lufthavn vil jeg ønske jer alle sammen en flyvende oplevelse. Benyt lejligheden til at se flyene, opleve dem, og hermed erklærer jeg så fly-in 2023 for åben. Tusind tak til direktør Niels Henningsen fra Aalborg Lufthavn, som hermed har erklæret fly-in 2023 for åbnet. Vi beder jer lige om at have nogle få minutters yderligere tålmodighed, inden vi er klar til at bryde barriererne og lade alle komme ind og gå rundt om flyene. Og minder endnu en gang om, at hvis man har børn eller ens mand er en pillefinger simpelthen, så skal man lige holde lidt øje med ham og børnene. Fordi der sidder mange genstande rundt på sådan et fly, som ikke må beskadiges eller rykkes i eller pilles i osv. osv. Så I må lige gemme pillefingrene til I kommer hjem, eller i hvert fald uden for afspærringerne igen. Og så så får I mulighed for at gå ind og kigge på alle flyene frem til kl. 16.00, hvorefter vi hæver afspærringerne og beder folk om at trække udenfor. Men nu er det altså som sagt Jan Johansen, der ligger an. Han er helt lavt. Han ligger lavt derude. Okay. Og han ligger faktisk lidt lavt til mod nord, så og kommer ud af togdisen, den lette togedis, langs med kysten, ind for at lande det danskproducerede fly KZ. Som sagt, så blev KZ startede produktionen under den tyske besættelse, og det betød, at de faktisk fik forbud mod at producere flyene af tyskerne. Så derfor så brugte Kramme og Zeuthen fantasien og fandt ud af, at hvis de nu lavede et ambulancefly, så kunne de på den måde få tyskernes tilladelse. Og det lykkedes faktisk. Så mange af de her KZ-fly har fløjet som ambulancefly, for således at undgå forhindringerne under besættelsestiden.
Wow, flot indflyvning her. Med nærkontakt med Kramme og Zeuthen-flyet. Og Jan Johansen, hans første flyvetur, det var som 3 måneder af hans far, der er flymekaniker og har flybevis. Så det ligger også i blodet. Ja, det må man sige. Han er så blevet en flyingeniør. Han flyver rent privat, men professionelt er han flyingeniør. Så han ved rigtig meget om, hvordan et fly skal designes, og hvordan det ikke skal designes. Og det sjove det er faktisk, at med på stranden her i Blokhus i dag, inde i KZ-maskinen, der sidder faktisk far Knud Johansson, som har lært Jan at flyve. Men altså, de her gamle vintage-fly, de har jo altså et eller andet charme, minder om de tegneserier, som jeg læste som dreng, og så videre, Battle of Britain, og så videre, og så videre. Lige præcis. Der er lidt mere romantik over dem. Vil du ikke give mig ret i det? Jo, det er mere fascinerende. Og der går jo faktisk rigtig mange mennesker i Danmark og vedligeholder de her fly, og de bruger rigtig meget tid på at samle penge ind til at vedligeholde dem. Er man individuel om sådan en opgave, eller er man i forskellige flyklubber rundt omkring? Der er en veteranflyklub her i Nørresundby, der hedder Strut, eller i Aalborg, som hedder Strut, som går og har nogle af de her KZ-flyver med gamle flymekanikere og piloter, der vedligeholder dem og flyver dem. Hvor holder de til henne? Ude i Aalborg er Strut. Der har de en hangar, hvor de går og reparerer de her gamle flyver. På flypladsen? Ja. Eller på lufthavnen? Ja. Okay. Spændende. Jamen, hjem og Google Strut, hvis man har interesse for at tumle med de her smukke, gamle fly, og i øvrigt har fingrene rent, eller ordentligt skruet på, om jeg så må sige. I mit tilfælde, der tror jeg, at det var bedre, at de ikke tog telefonen, hvis jeg ringede. Men det skal ikke forhindre andre i at prøve muligheden og tage kontakt til en af de lokale flyklubber, som altså hygger med at skrue de her gamle vintagefly og istandsætte dem og vedligeholde dem også, for det er jo ikke bare at samle dem, det er vel også et kæmpe arbejde at vedligeholde sådan nogle ældre modeller. Ja, og de skal jo flyves. Flyvemaskiner er bygget til at flyve, så hvis de bliver fløjet, så går de jo stille og roligt til. Og det er en speciel måde at flyve de her flyvemaskiner også på, så det kræver specialtræning. Ja, de to herrer, Knud og far Knud og Jan D. Johansson, de er altså inde her. Og så får vi faktisk det næste fly ind. Ja, og det er en KZ-7'er. Det er en KZ-7'er, og det er Christian Meyer, som kommer meget lavt ind over stranden her på Blokhus og lander sin KZ-7'er. Christian er 74 år gammel og kommer også fra Aalborg, og er måske netop begge medlemmer i den her Strutklub. Ja, lige præcis. Og Christian er også en gammel, eller har fløjet i forsvaret i mange år, og hans familie er af forsvarets piloter. Og hans første tur, det var med hans storebror netop i en KZ. Det var så en KZ-2. Han fløj hans første tur. Og han fortalte mig, at tidligt der styrtede hans KZ-2'er, hans bror med KZ-2'er og døde. Og han fik så forbud af hans forældre i at tage pilot, men det skulle de ikke bestemme, så han sneg sig ud. Og så tog han et flybevis i Herning i 65, og så kom han videre på den måde. Man forstår sådan set godt sådan nogle forældre, gør man ikke? Altså, gør man det? Hvis de har 2 sønner, og den første omkommer i et selvbygget fly, eller ikke selvbygget, men i et vintagefly, og så måske godt kunne tænke sig, at det ved jeg ikke. Nej, det gode ved det er, at Christian Meyer nu er blevet 74 år og stadigvæk er aktiv i sin KZ-7'er med tilnavnet Lærke, som altså om et lille øjeblik kommer taxiene op forbi os alle sammen, inden den parkerer i Airside i Blokhus Lufthavn.
Hvad er det for et fly, du har med her i dag på Blokhus Strand? Det kan jeg gerne. Det er en KZ-3, kalder vi den, lavet af Kramme og Zeuthen tilbage i 1946. Det er lavet som et lille sportsobservationsfly og malet i flyvåbens farver. Det blev egentlig solgt, der er lavet en hel del af dem, jeg tror det er en 50-60 stykker af dem, som er solgt som små privatfly. Det kunne så ikke rigtig konkurrere efter krigen med mange af de amerikanske fine metalfly, der kom, men det her var ligesom et, der mange har skolet på. Min far, som er med som min kopilot i dag, han tog sit flycertifikat tilbage i 60'erne på den her flymaskine, så jeg har allerede mødt en hel del i dag, som kan huske den fra den gang. Selve flymaskinen, jamen, den er lavet i træ og lærred, en stålrørskrop. Den har en Cirrus-motor med 4 hængende cylinder med omkring 105 hestekræfter, så det går ikke så stærkt, men den er super fin. Og når man flyver med den, jamen så lander den på 100 meter og starter på 100 meter og er simpelthen så godmodig at flyve, så det kan man næsten lære enhver. Så det er en super træningsflyver, den her. Hvordan blev du egentlig pilot? Jeg ved ikke, om du kan fortælle lidt om det? Jo, det kan jeg godt. Der er flere veje, man kan blive pilot. Det kommer også lidt an på, hvad man vil med det, om man vil være erhvervspilot, eller man vil flyve i flyveåbent, eller hvad man vil. Jeg har et privatflyvecertifikat. Jeg er uddannet flyingeniør i England og har arbejdet for Rolls-Royce og Airbus, siden jeg har arbejdet mange år for Therma. Og så kom nu ved MyDefence. Men jeg har et privatflyvecertifikat, og det tog jeg i Airbus' flyveklub, hvor det var relativt billigere at tage. Så det er nok egentlig et spørgsmål om, hvad vil man med sin flyvning? Min søster for eksempel og min svoger, de er begge to kommercielle piloter, så det ligger lidt i familien det her med at flyve. Men det er meget op til en selv, hvad man vil. Jeg flyver for sjov. Jeg er ikke sikker på, at jeg havde lyst til at flyve hver dag, hele dagen. Så synes det er sjovere at skrue på dem og designe dem i stedet for. Jeg ved ikke, kan du vise os en lille bit smule af dit fly? Kan du tage os på en lille rundtur? Det kan jeg sagtens. KZ-3'eren, den er jo kendetegnet ved at være en højvinget flyvemaskine. Den kan flyve fantastisk langsomt, så man kan lande på meget kort baner. Foran dem, der har vi motoren. Som sagt, det er en 4-cylindret motor med hængende cylinder, så det er sådan en meget gammel design. Vi kan prøve at åbne op for den her. Skal du se her. Kan man komme ind og kigge? Ja, det kan man sagtens. Her er en af de 4 cylinder. Det I ser her, det er karburatoren. Man starter den med håndkraft, så når vi starter den, så trykker man her for at påvirke flyderen, og der er et lille pump her, som man pumper med. Og så er der en, der stiller sig ud, en temmelig modig person, og drejer rundt på propellen. Så galt er det ikke. Den starter som regel. Så simpelt er det. Motoren i sig, selv motordesign der er fra 1930'erne, så det er en gammel svend, men de flyver fint. Så du er simpelthen herude og trække i håndtaget for at starte den herude? Okay. Jamen er det ikke farligt taget betragtning af den propel, der er foran? Jo, man skal bare lige flytte sig, når den begynder at dreje. Men når man lærer en teknik, så går det hurtigt. Og så har vi det, der ligger her bagved, det er olietanken, og så sidder der nogle magneter derinde, der laver tænding. Det er sådan en flyvemaskinemotor lavet. Olietanken, den her holder en 8-10 liter, men det er faktisk sådan, at den skal helst bruge 1 liter olie i timen, den her. Hvis den bruger mindre, så er der noget galt, og bruger den mere, så er der også noget galt. Har den ikke spildt lidt olie, som I kan se dernede i bunden, så er der noget meget galt. Så begynder vi at blive bekymrede. Men den har spildt det olie, den skal, så det ser fint ud. Hvordan er den egentlig, hvad angår brændstof? Hvor meget bruger den der? Den bruger et sted mellem 25 og 30 liter i timen. Den kan flyve på egentlig almindelig bilbenzin, men vi plejer som regel at flyve på flybenzin i stedet for, der hedder 100 LL, fordi så det er 100 oktan, og så med en lille smule bly i. Det skal der være på sådan nogle gamle flymaskiner. Og det er bare fordi, det starter den lidt nemmere på, så er den ikke altid så træg at starte. Så det er det. Men som sagt, vingerne er lavet af træ, krydsfiner beklædt med lærred, og så har du en stålrørskop, som er svejst op, og så er den også beklædt med lærred. Så har man en flyvemaskine, så simpelt er det. Og det er jo det smukke ved de her gamle flyvemaskiner, det er, at hvis man ellers kan håndværket, så kan man jo lave det hele selv. Så det er... Sådan fungerer det. Så du har simpelthen lavet alt det her? Jeg kan ikke tage æren for det. Det er desværre ret lidt, jeg har lavet på den her, fordi jeg er stadigvæk tyngre at arbejde. Men min far, som står her et eller andet sted, og nogle andre pensionister, det er faktisk dem, der laver det meste af opbygningsarbejde. Jeg tror derimod, det jeg har gjort mest, det var at skaffe reservedele og sådan noget. Det man ligesom kan få med i en almindelig hverdag. Er der mulighed for, at vi kan se indenfor ved cockpittet? Det kan du tro. Så tag og kom herover, så tror jeg, det bliver bedst. Vi kan også for eksempel lige, når vi er på vej ind her, kan du se, der er den bagerste tank, brændstofpåfyldning, og så er der ligeledes på den anden side en forreste tank. Og skal du se, hvis vi åbner op her, hvis jeg går over på den anden side, så tror jeg, så kan jeg prøve at fejle lidt mere. Undskyld, må jeg have lov til lige at klemme mig forbi her?
Nå, nu er det lige lidt rødt her, så vi kan lige starte med at rydde op. Men det her, det er jo så cockpittet. Nu ser det lige lidt rødt ud, fordi der ligger nogle headset og noget. Men styregrejerne, jamen det er simpelthen sådan en Y-styrestang, og det er meget simpelt. Skubber man fremad, så flyver flyveren ned. Trækker man den tilbage, så flyver flyveren op. Skubber man den til højre, jamen så drejer man til højre. Skubber man den til venstre, så flyver den til venstre. Nede i bunden dernede, der har vi 2 pedaler. Bremsen, det er en håndbrems, der sidder herovre. Så har man gashåndtag, og man har det vi kalder en mixture, eller en blandingskontrol, hedder det på dansk. Det er simpelthen, hvor meget benzin vi giver motoren. Så har vi ellers nogle dejlige gamle instrumenter her. Vi har vores højdemåler, vi har vores tønder bank, den fortæller, hvordan flyvemaskinen ligger. Vi har et kompas, vi har en omdrejningstæller, olietryk, olietemperatur, de er rimelig vigtige, og motortemperaturen, så ved vi, at den ikke bliver for varm. Så har vi knapperne til vores magneter, den bruger vi, når vi starter. Så har vi et variometer, det fortæller, om vi flyver opad eller nedad. Og så har vi nok næsten det vigtigste, det er fartmåleren, fordi så flyver vi ikke for langsomt og falder ud af himlen. Hernede mellem benene, der er så noget nymodens noget. Der er så en radio og en transponder, og det skal vi have, for eksempel når vi flyver i Aalborg. Og så har vi, jeg ved ikke, om du kan se det på film, men for eksempel den forreste tank, den ligger faktisk lige her foran knæene på piloterne. Så det er den her sølvgrå cylinder, der ligger hernede, så man sidder sådan rimelig tæt ved benzinen. Herover der har vi et flaphåndtag, og det er flapsen, der sidder på bagkanten af vingen. Det kan vi trykke på, og så kan vi folde vores flaps ud, og det gør, at vi kan komme til at flyve langsommere. Det vil sige, at man gør simpelthen vingen mere krum og kan komme langsommere ind, når man skal lande. Det er rigtig smart, for eksempel når man skal lande heroppe på stranden. Når jeg nu kigger på flyet her, det minder mig jo sådan meget om sådan nogle gamle eventyrfilm, sådan noget. Ja. Hvad slags eventyr har du egentlig selv haft med flyet her i sin tid? Ja, det var et godt spørgsmål. Ved du hvad, faktisk nok noget af de sjoveste eventyr, det var at få lov til at testflyve den her efter, når den blev genopbygget. Blandt andet kunne få lov til, at vi skulle op i 6.000 fod, altså 2 kilometers højde, for at tjekke, hvor meget brændstof den brugte i den højde. Og det her, det lyder sådan lidt kedeligt, og selve flyvningen var egentlig også lidt kedelig. Men faktisk det, der var sjovt, det var, fordi det tager en halv time for sådan en her at komme op i 2 kilometers højde. Og så skulle vi ligge deroppe og flyve en times tid, og så tog det en halv time at komme ned igen. Men det, der var sket, det var faktisk kalde op til tårnet ude i Aalborg, og så begynde at sige, at vi skulle flyve i samme højde som alle trafikflyene, der flyver ind og ud i Aalborg. Det var sådan det mest sjove. Men ellers, jamen, så er det jo en fantastisk flyvemaskine. Det er fantastisk at være sådan et sted som i dag her på stranden i Blokhus, så vi får lov til det. Jeg har jo hørt historier om, hvordan min far han landede heroppe i 1960'erne, hvor der ikke var så mange regler. Det er der nu, så nu kan vi ikke bare gøre det, så det er jo fantastisk for sådan en mulighed. Så det er jo et eventyr i sig. Men nu var jeg på Samsø til Danske Flyveres årsmøde i fredags i den her, og det er jo også fantastisk, hvor vi var 66 flyvemaskiner samlet, og man går og sparker dæk hele dagen. 66 simpelthen? Ja. Det må da være svært at finde parkeringsplads så? Nej, jo, der var godt fyldt op. Så, Men der er jo sikkert mange folk, der kommer jo hen til dig og stiller sådan nysgerrigt, at hvad skal man egentlig gøre, hvis man selv er interesseret i at blive pilot og have sin egen flyvemaskine? Hvad plejer du sådan at svare til de mennesker? Så tror jeg faktisk, at jeg starter med at stille med et spørgsmål. Det er, hvad er det for noget flyvning, de vil? Fordi hvis de vil lave det, der hedder flagstangsflyvning, hvor man starter fra en bane, flyver rundt, og flagstangen lander igen, så er det lidt populært sagt. Men man ikke vil så langt væk, så skal man gøre det, man flyver ultralight. For det er klart det billigste. Der koster et certifikat typisk 40-50.000 kroner. Flyvemaskinerne kan du få ned til omkring 100.000 kroner, men tit ofte kan du leje dig ind til dem og få dem. Vil du enten flyve til udlandet, eller vil du bygge videre på din pilotuddannelse, jamen så kan man selvfølgelig vælge at få det, som jeg har, som er et privat flyvercertifikat, altså PPL eller Private Pilot's License. Og det kan man så udbygge med for eksempel at få instrumentflyvning, og man kan få flyve med flere motorer og så videre. Og ud over det, så kan man jo gøre det, der hedder et ATPL, altså Air Transport Pilot's License, som er et erhvervsflyvecertifikat. Men så snakker vi 1 million kroner, og det er jo ligesom det, man skal gøre, hvis man vil leve af det. Alternativet, det er jo selvfølgelig at gå i flyvevåbnet, og det kan jeg kun på det varmeste anbefale. Sidder der nu nogle unge MK'er derude, der er interesseret i det, så skal de endelig bare søge ind til flyvevåbnet. Det er en fed arbejdsplads. De modtager en godt der? Det gør de. Det kan jeg varmt anbefale. Selvom det er mange år siden, så er jeg stadigvæk i reserven i flyvevåbnet. Så det fortæller lidt om, på trods af en privat erhvervsliv, så synes det er spændende at være med. Når de kan ikke undvære dig simpelthen? Det ved jeg nu ikke rigtigt. Det var nok sådan lidt en blanding af, at de vil gerne have mig, og jeg kunne ikke undvære dem. Så det er blevet din anden familie, sådan set? Ja, det ved jeg nu ikke lige, om jeg vil sige, det er min anden familie. Men undskyld mig. Men det er spændende at være i flyvevåbnet igen og tage uniform. Men nu kan jeg jo allerede, når jeg kigger sådan her på udstyret her, det er jo ikke det samme
som at køre i en almen bil? Nej, det er det ikke. Det er det ikke, og det skal man jo huske på. Det her kan bedst sammenlignes med en gammel engelsk sportsvogn, altså en MG eller en Triumph eller sådan noget, og man skal være forberedt på, især når de her gamle flymaskiner, jamen der kommer der nu er jeg relativt ren lige nu, undskyld mig, men man kommer til at få olie på fingrene, og man skal lære sig lidt teknik. Man skal lige vide, hvordan man bytter tændrør og sådan noget, fordi man kan stå et sted, hvor det er nødvendigt lige at skal rense tændrør eller den slags. Så det er fedt. Men det er jo også noget af charmen. Det er jo det, der gør, at man... Du ved, jeg sidder til daglig foran en computer, så er det rigtigt, eller i et møde, så er det rigtig rart at komme ud og skrue lidt flyvemaskine en gang imellem. Men når nu du har været pilot så mange år efterhånden og fløjet så meget, hvad vil du egentlig, det skal jeg jo selvfølgelig også lige spørge om, men hvad vil du nok sige, at det du aldrig vender dig til? Sådan, det er stadigvæk svært at det. Svært at vende sig til? Ja, altså det der aldrig er særlig sjovest med, man går pilot. Det er der mindst sjovest. Det mindst sjovest? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Jeg tror, det mindst sjove, det er, at man sidder deroppe og drømmer om at være nede på jorden, i stedet for at stå nede på jorden og drømme om at være oppe i himlen. Og man kan sige, jamen altså, jamen det er jo typisk for eksempel, hvis nu man flyver en dag, det er jo faktisk lige hvor vi er i dag, hvor jeg er ude og flyve med en af mine 3 drenge, og det var en fin flyvetur, og lige pludselig skulle vi bare se, hvordan havgusen den rullede ind, og så var det bare et spørgsmål om at vende om og komme hurtigst muligt hjem til Aalborg og få landet, inden at havgusen dækkede det hele. Og sådan nogle oplevelser, det er ikke uhyggeligt, man skal bare være opmærksom på det. Og det er nok det kræver med flyvning, det er man skal tænke sig om. Jamen det er simpelthen moder natur, der kan stå for morskaben der. Ja, det er det. Og det er nok mest det, man er bange for, eller hvis der er kraftig turbulens eller vindstød eller noget. Men det er nu ikke, det er nu mere et spørgsmål om, at man er fornuftig, før man tager ud og flyver. Super, og så lige for at slutte af her. Hvordan er det så for dig at komme her til Blokhus Fly-In? Ja, men det er jo fantastisk. Nu er det er jo pinligt. Jeg kan faktisk ikke huske, om det er 4. eller 5. gang, jeg er her. Så jeg synes jo bare, det er sjovt. Og når man får at vide, at man nærmest er fast inventar, så vil man jo gerne komme herop. Og så synes jeg jo bare, som vi gør nu, så synes jeg jo bare, det er skægt at formidle om de her gamle flyvemaskiner. Du kan nok fornemme, at det brænder jeg meget for. Og så er det bare sjovt at dele den oplevelse og den glæde med en masse mennesker, som måske ikke normalvis kommer tæt på en flyvemaskine. Så vi kan godt forvente at se dig til næste år? Ja, hvis ellers Janni og kompagni vil have mig tilbage, så kommer jeg meget gerne tilbage. Det tror jeg helt sikkert, de vil rigtig gerne. Jeg har ikke råd meget, vel? Kom ind og sidde, så er de andre været ude og bade og sidde der. Hold da op. Jeg synes, at det kommer til at så der er slet ikke motor på det her, vi flyver. Det er kun i starten, som det letter. Og det er meget imponerende teknik. Ja, succes. Det er nok et farligt. Jeg tror alligevel ikke, man kan ikke fast, når det er... Faktisk et par timer inden der er en iskud. Det er rigtig behageligt at flyve. Og så er man klar. Skal du ind og sidde i den, der er ørebøffer på? Passer vi. Rigtig godt. Så får du lige hørebøffer på. Nej, må jeg prøve at kigge? Ja, mikrofonen ned foran, ellers kan vi jo ikke rigtig snakke sådan. Nej, det er rigtig godt. Hej, Jone. Ja, jeg gør du det. Det må du ikke have. Har du tjekket, at alt er, som det skal være? Skal du have nøglerne også, så vi lige kan få det klart? Ja. Du får en aften, du får mange ud igen. Så det må være den, der gør. Stem på mig. Lidt andre fag. Men mindre end et helikoptersæt.
Michael, du har jo taget en chipmunk med her i dag, og det er jo et gammelt fly. Hvad kan du fortælle mig om det her ældre fly? Jamen, først og fremmest så kan jeg fortælle, at hun er cirka 25 år ældre, end jeg selv er. Den er fra 1952, bygget i England, og nu står den jo så i engelsk bemaling. Britterne brugte rigtig mange flyver, brugte flyet som træningsfly, hvor eleven sad i foran, og så sad instruktøren bag flyet og bankede eleven med en pind, for ligesom at de lærte at flyve ordentligt. Når de blev simpelthen banket i hovedet? Ja, det er historien, men ikke desto mindre så er det korrekt, at eleven sad foran, instruktøren bag i, og formålet var jo simpelthen at sørge for, at eleverne de blev klædt ordentligt på til, når de skulle overflyve noget andet. Vi havde chipmunk i flyvevåbnet frem til 1977. Der er faktisk en del chipmunks i Danmark, som stadig flyver med danske farver. Den her, den så som sagt i engelske farver, har gjort tjeneste ved Royal Air Force. Og jeg købte den så i 2007 nede i Holland. Nu nævnte, når jeg nu kigger på den her med blandt andet den symboler, den minder mig jo meget om det, der hedder en Spitfire, fra, som englænderne også brugte under 2. verdenskrig. Ja, og det er lidt sjovt, så hedder den her, den har jo kælenavn, og det er en fattigmands Spitfire. En fattigmands Spitfire? Ja. Jeg er jo glad nok for, at jeg har en almindelig fattigmands Spitfire, fordi en rigtig Spitfire, det har jeg ikke råd til. Men den bliver faktisk brugt i dag som træner til Spitfire stadigvæk i England, til dem, der skal ud og flyve de historiske fly. Fordi afstanden mellem bagsædet og så op til propellen svarer nogenlunde til den afstand, som er fra cockpittet i en Spitfire og opad til. Ikke så mindre, så du kan se lige så lidt, når du sidder i bagsædet på den her, som du kan, når du sidder i en Spitfire, efter sigende. Men jeg skal jo selvfølgelig også spørge, det er jo sådan, at det er jo ikke, det er en flyvemaskine, de første mennesker ville tænke på, hvis de skal blive pilot. Hvordan kom du ind på, at du skulle have sådan en chipmunk? Jamen nu, tilfældigvis så har min onkel, han har også en chipmunk. Det er jo så tilbage i 2000 og hvad bliver det, en 5-6 stykker. Der fik jeg en bagsædetur i hans chipmunk, og så var jeg solgt. Den er utrolig velflyvende, meget stabil, og så duften af gamle flyvemaskiner og olie, og jeg var solgt. Så jeg ledte, og så som sagt i 2007, så fandt jeg den her, der stod nede i Holland. Bare ned og kigge på den sammen med onkel, og så måtte jeg simpelthen tage den med hjem. Så du tog den simpelthen med fra Holland hjem igen? Ja. Men det må da have været svært at transportere. Hvordan transporterer man egentlig sådan et fly med hjem til Danmark? Fløj du med den? Du flyver den hjem. Du fløj den hjem simpelthen? Nej. Men når folk kommer jo hen til dig, de er jo helt historisk interesseret i sådan et fly her. Bestemt. Har den været gjort tjeneste under 2. verdenskrig? Nej, den er som sagt fra 1952. 52? Så det er efter 2. verdenskrig. Og den er kun gjort tjeneste som træningsfly ved Royal Air Force. Jeg ved ikke, om vi kan se en lille bit smule af den. Jeg ved ikke, kan vi tage og kigge lidt ind i motoren? Ja, altså som man nok ikke kunne se, når man kommer tættere på, så er det jo engelsk. Hvilket vil sige, at der er olie over det hele. Og det vi har her, det er en Gypsy Major motor med 4 hængende cylinder. Den leverer 145 heste.
Og så drikker den sådan cirka 1 liter olie i timen. 1 liter? Ja. Det må da være dyr i drift, så. Jeg tror ikke, jeg skal tale om driftsomkostninger. Nej, det springer vi bare over. Men jeg er jo også lidt nysgerrig på reservedele og sådan noget, hvis der er noget, der skulle gå galt. Hvad gør du så der? Ja, det er jo så det, jeg håber på ikke sker. Det, som vil være mest uheldigt, det vil være, hvis der sker noget med motoren eller med propellen. Propellen kan jeg ikke rigtig lide. Den er meget svær at få fat i. I hvert fald i original tilstand. Og motoren, efter sigende, så koster det omkring 300-350.000 at få renoveret en motor. Og det kan godt være, at du indleverer motoren, men det er ikke sikkert, at den kommer ud igen. Fordi man ved aldrig, hvordan den ser helt ud indvendigt. Når folk kommer hen til dig og stiller spørgsmål, hvad angår den her Chipmunk, hvad er så det mest almindelige spørgsmål, du plejer at få? Hvor gammel er den? Og er den fra Frankrig? På grund af farven simpelthen? På grund af farven, ja. På grund af det der ligner et fransk flag på halen. Men det er jo ikke det franske flag. Nej, det er den engelske bevaling, som ser sådan ud. Jeg ved ikke, hvad der er, om der er mere, vi kan komme ind til at Jamen, vi kan jo kigge i cockpittet. Kan vi? Vi kan gå den anden vej rundt. Vi går lige den anden vej rundt. Vi kigger lige ned i den. Det, der er lidt specielt ved gamle cockpit, det er jo, at det er alt sammen gammel instrumentering. Der er ikke nogen skærme. Det vil man jo se på mange nyere fly, at der vil være skærme, som man bruger som instrumenter i stedet for. Her der er det over i alle mulige former for klokker. Det er lidt specielt at flyve med. Specielt når man er vant til at flyve med skærme i dag. Men har du ingen moderne instrumenter, så du kan kontakte folk, når du flyver? Altså, jeg har radio. Du har radio? Der er radio i den, der er transponder i den. I bagsædet, hvis man sidder der, så vil man have mulighed for at kigge på en GPS. Ellers så har jeg min iPad, som jeg bruger som GPS op foran. Så du kan simpelthen have en ekstra passager med, hvis du skulle have lyst? Ja. Er der nogen, du har fløjet med så her på det sidste som passager? Jamen altså, jeg har det jo med at stoppe mine sønner i bagsædet. Da de var helt små, så var det jo så barnestolen fra bilen, der røg i bagsædet, og så blev det spændt fast der, og så fløj vi en tur. Hvordan så du simpelthen fører familietraditionen videre med dine nye sønner? Jo, altså, min yngste søn, han vil jo også rigtig gerne flyve, og som jeg har sagt til ham, det skal han også gerne komme til. Han skal bare finde sig et job, som han tjener rigtig mange penge på, og så kan han købe alle de flymaskiner, han har lyst til. Og hans far skal selvfølgelig nok hjælpe ham. Men er det egentlig svært at finde sådan en Chipmunk nu om dagen? Nej, de er faktisk til salg fra tid til anden. Lige nu der er der 2-3 stykker til salg sådan i nærområdet. Jeg ved, der står en i Sverige, så står der bare i England, og en enkelt i Tyskland, tror jeg. Okay, så man kan stadig købe den? Man kan stadig købe den, ja. Men nu kan jeg høre det, der råbte af mig nu. Men det er jo første gang, du er her i Blokhus med flyet her. Ja. Hvordan er det for dig? Jeg synes, det er enormt sjovt. Det er jo sjovt at få lov til at være med til det her. Det er sjovt at lande på stranden, men jeg synes, det er fantastisk, at der kommer så mange mennesker, som viser noget interesse for gamle flyvemaskiner og flyvning i det hele taget. Hvor mange har været over at snakke med dig indtil videre i løbet af dagen? Og det har jeg ikke talt på. Mange. Talløse? Ja, der har været utrolig mange, og folk de er enormt søde og spørger ind til, hvad det er, hvordan flyet fungerer, og rorflade og instrumentering og motor. Der er mange, der er interesseret i motoren. Men i det hele taget, der er stor interesse på det her. Men du må da også have haft nogle vilde oplevelser med det her fly her under din karriere? Ja, altså jeg vil sige, at jeg har haft nogle oplevelser, hvor jeg ikke har været så imponeret over folk, der kommer og kigger. Okay. Fordi nu flyet, det er jo lavet, vingerne, det er lavet, og forkantvinge, det er aluminium. Og
når man ikke passer på, så er der nogen, der står og banker på rorflader og ligesom skal undersøge, hvad det er for noget. Og nu er det alt sammen lakeret, så hvis man trykker for hårdt, så krakelerer lakeringen. Det er jeg jo ikke interesseret i. Nej, men det er i få tilfælde, at sådan noget sker, så må man på pæn måde ligesom at bede folk om at ligesom træde lidt tilbage. Men folk her i Blokhus kan godt opføre sig ordentligt. Folk her i Blokhus opfører sig ekstremt pænt. Det har virkelig været en fornøjelse at være. Så hvis jeg bliver inviteret næste år, så kommer jeg også. Ved I, hvad det er? Nej, men det var, hvis nu man ikke opførte sig pænt, så blev man slået på skolen, og så skulle man bukke sig ned. Så fik man nogle slag i bagen. Og man gik ikke hjem og fortalte, at man var blevet slået. Fordi så kunne det være, at man blev slået igen af forældrene, når man kom hjem. Ved I, hvad det er? Det, der er issue her, det er at sætte foden det helt rigtige sted. Det er jo nogle af de bedste springere i verden, som vi har fået her til stranden. Det vejr her, så tror jeg, at der bliver totalt fyldt op, forhåbentlig. Vi vil rigtig gerne vise vores sport frem i de her fantastiske omgivelser. Vi har 2 discipliner. Den ene disciplin, det er klassisk præcision, hvor vi rammer efter et punkt, der er 2 cm i diameter. Og den anden, det er det, som hedder speed-præcision i nogle meget mindre skærme, end dem, som vi springer klassisk præcision i. Museum for Papirkunst er et sted, hvor folk kan komme ind, og de kan bruge, jeg tror det måske ikke, men man kan bruge rigtig lang tid her, fordi der er mange ting, man kan bruge tiden på. Når de går her, så har jeg oplevet mennesker, der både får tårer i øjnene eller får et smil på læben, fordi der er så mange historier, der bliver fortalt gennem for eksempel papirklippet, eller skulpturerne, eller installationerne. Udover vores udstillinger her, så har vi et kreativt værksted, hvor familier kan komme ind. Man kan også komme ind som voksen, eller man kan komme ind som skole. Og så kan man sidde ude i værkstedet og bruge tid på at klippe og folde og klistre. Så har vi en café, hvor folk kan komme ind og købe slow down coffee. Og når vi siger det, så er det faktisk sådan helt bogstaveligt, fordi vi laver kaffe på den gammeldags måde. Det er stempelkande og friskværnet kaffe. Så mens man sidder der og dufter af kaffen, der forberedes til, at man skal indtage den, så sidder man der og slapper af, og det mærker vi også op, at folk de kommer ind.